Ej, nu kommer der alarm. Nej. Hvad sker der? Evacuate. Hvad laver han? Nå, så er vi her. Det bliver en god pause, det her. Hvad skal du? Jeg skal i duty free. Jeg prøver lige at se, om jeg ikke kan komme rundt og se, hvad folk egentlig laver, når det er, at man er på sådan en færge her. Det er så fint. Jeg kan godt vide, hvad personale laver. Vi mødes bare deroppe af, Ja, så. okay. Henriette, hvor gemmer hun sig henne? Hej, hej. Det er dig. Goddag, goddag. Det er noget med, at jeg kunne give en hånd herinde. Nå, men så lav nogle salater ind til café. Vi skal have cirka 5 blade spinat. Så den næste, vi skal have i, det er en god håndfuld. Okay, Bum. yes. Værsgo. Tak. Her kunne jeg godt blive ansat. Det kunne du. Og du fik lige lyst til at tilbringe en dag sammen med os. Det er jo dejligt. Ja, når man går ombord på sådan en færge, så er det lidt svært nogle gange at vide maskineriet bag. Altså, hvem er det, der får det til at køre rundt? At man sidder og har en pause, men der er faktisk rigtig mange i din pause, der bliver sat i gang. Hvornår har du det her tøj på? Hvornår har du det her på? Så er det. Hvad siger vi til det? Jeg synes, du ser fin ud. Nej. Ja. Og ved du hvad, det er jo admiralen, det her. Er det det? Ja, ja. Nå, er det over? Det er over. Nå. Men det her, det er jo simpelthen dit kontor. Sådan, hvad for en side sidder du i? Jeg sidder i den her side Du her. sidder den her side? Ja. Må man gerne sætte sig i den? Ja. Så har man jo en masse spørgsmål her jo. Først og fremmest telefonen. Hvem ringer du til der? Jamen, alle på skibet har faktisk en telefon, sådan så man kan få fat i dem. Vi sidder jo heroppe og sådan overvåger det hele. Ja. Hvordan skibet det sejler, og hvad for nogle alarmer, der kommer ind. Og så tager vi fat i de forskellige folk, der er rundt omkring i skibet og siger, nu er der ikke noget vand op til et eller andet toilet. Så I monitorerer faktisk rigtig meget heroppe. Det hele. Og hvad når du skal tale til passagererne? Hvor er det henne fra? Så trykker jeg T Ja. til talk. Yes. Hvad med manuskriptet? Har du sådan en manus, du skal sige? Fordi vi har gjort det så mange gange efterhånden, så det kører bare sådan lidt på ryggraden. Engelsk og dansk, det kører fint. Tysk, det er nogle gange lidt svært. Det er ikke så tit, jeg gør det. Ej, ved du, jeg havde også undgået det. Tror du det? Mine damer og herrer, velkommen ombord Copenhagen. Det her, det er jeres kaptajn Melvin Kakusa. Jeg vil sammen med min first officer Jesper for at sørge for, at I kommer til Gedser i god behold. Der er mulighed for at gå i kantinen og få noget dejlig mad. Og hvis der er nogle spørgsmål, så tager I bare fat i personalet. Det gælder også dig, lille mor, ja. God tur, og vi snakkes ved. Og så det er på engelsk også. Ladies and gentlemen, hold on. Nu er jeg er jo ikke særlig søstærk. Så mit spørgsmål er, når du sidder her, Ja. og der er vildt dårligt vejr, har du nogensinde siddet heroppe og haft sved på panden over? Mange gange. Er det rigtigt? Ja, det er. Men man kan jo sige, at verdens bedste pause, den starter jo egentlig med dig. Det gør den. Det er jo kæmpe pres. Det er det rigtigt, det. ja. Jeg synes da lige, du skal give den lidt gas, skal du ikke det? En lille smule. Det er altid godt at være lidt god til, ikke? Der er sådan en lille streg her. Ja. Så hvis du kan prøve at sætte den på 9, så vil jeg blive rigtig, rigtig glad. Er du sikker på, at den er 9? Ej, nu kommer der alarm. Nej. Hvad sker der? Evacuate. Hvad laver han? Så kan man bare købe kaffe, du. Nå, Kasper. Ja, Hvad laver vi her? du lærer at lave en kaffe, Ja, så den her. så trykker du bare på dobbeltshot espresso, og så skal vi have fat i noget mælk. En kop kaffe. Sådan der. Så noget med noget latte art, ikke? Ja, Det her, det er jo så lidt abstrakt, men det er kunst. Så en rigtig dejlig cappuccino med latte art og laktosefri mælk. Vi kalder den Interstellar. Wow. Ja. Så må der en rigtig god pause. Der dupper lidt med den her, Ja. inden at du bruger... Så Valdemar. Hvad er det første, man gør? Når vi skal lave en kyllingeburger, Ja. så det første, vi gør, det er selvfølgelig at finde kyllingen, så vi kan komme ud og varme. Ja, den har vi ude bagved. Der har vi alle vores kyllingeburger her. Kan vi gå over til vores frityre. Er det her? Ja, og så smider du en kyllingeburger i. Det vil have en Nico, eller hvad?
Too late. Vi laver en til dig. Så plejer vi også at lave pomfritter til. Og så bare ned i den der. Ja, så hælder du bare ned i. Ja, det er fint. Det er fint. Og så er det sådan set bare vent. Så er det bare waiting game. Vi har lavet 2 kyllingburger, så jeg siger bare til. Sagtens lave flere. Champions dinner. Så kan vi få en kajpølse med i hånden bagefter. Helst 2 pølser inden klokken 9. Så vi går ud og kigge til dem. Nu kan du se, nu begynder den at flyde. Typisk tegn på, at den er færdig. Lidt smule ketchup. Altså nu siger konkurrenten, siger jo Combardo. Hvad siger I så? Det har jeg sgu ikke lige. Der tror jeg ikke, vi har noget slogan her. Værsgo du. Værsgo. Den tager jeg bare. Og det her, det bliver vasket op. Må jeg lige hjælpe med det? Så. Det er gas. Sådan. Måske Der kan du også godt få et bidjob. Ja. Ja. Men i forhold til vores arbejde, så må vi jo ikke have med opvask at gøre, når vi har med madlavning at gøre. Okay, det vil jeg faktisk gerne implementere derhjemme også. Hvis du har noget med maden at gøre, må du ikke have noget med opvask at gøre. Nej. Det er meget godt. Ja. Det synes jeg da. Ja, en god regel. Ja. Du ser da træt ud, Hold da fast en omgang, mand. Har du hygget dig? Max. Det var godt. Mor? Ja. Gider du ikke køre?